Hej, jeg hedder Ebbe. Jeg vil vise, hvordan man bruger programmet Tracker til at analysere videofilm. Når man åbner Tracker, kommer det her vindue frem. Man skal så åbne en film ved oppe i venstre hjørne her at finde åben, og jeg tror, jeg tager et lodret kast, som jeg har filmet tidligere. Jeg kan nu spille filmen, og man kan se, at jeg kaster en sten op i luften. Det er en slow motion film, så det også skulle fremgå. Stenen bliver ret usynlig, når den er under himlen, så jeg vil kun have den del af filmen, hvor jeg har himlen som baggrund. Så jeg trækker glideren her tilbage, og den lille sorte trekant her bruger jeg som stopklods. Og lige sådan i starten, hvis jeg trækker hen her, så skal jeg have begyndelsespositionen, og det kan være udmærket være her, og jeg trækker startklodsen hen. Sådan her, så bruger jeg altså fra billede 12 til billede 257, så det er ret mange billeder. Jeg vil ikke analysere samtlige billeder, så jeg vælger her, for at det skal gå hurtigt, tager jeg hver 20. Det næste jeg må gøre er at fortælle, at det er en slow motion film, og den her, den er optaget med 185 billeder per sekund, så jeg skriver 185 enter. Så skal jeg have styr på målestokforholdet, så jeg går op og trykker på målestok og vil have en ny kalibreringspind, hedder det. Jeg trækker endepunkterne ned til den pind med kendt længde, som jeg har lagt på filmen, og jeg ved, at den er 1,70 meter. Så jeg klikker her og skriver 1,7 enter. Så skal jeg have et koordinatsystem, og det kan jeg lægge op. Det kan godt være lidt svært at placere nøjagtigt, men man kan forstørre filmen, når man skal placere ting, og så placere den helt nøjagtigt. Jeg går ned på 100 igen. Jeg vil også gerne have, at det er en retlinet bevægelse, så jeg ser nu, om stenen pænt følger y-aksen, og man kan se, at kameraet har stået lidt skråt, så jeg trækker lige her og forskubber koordinatsystemet. Så skulle jeg have en fin retlinet bevægelse. Jeg kan også slukke for den her, men det fungerer stadig. Jeg skal så vise, at det er pinden eller stenen, jeg vil måle på, så jeg vælger ny punktmasse og masse A. Jeg kan også navngive den, men det gør jeg ikke nu. Så trykker jeg på Shift-knappen. Derved ændres min cursor til en firkant, og den holder jeg hen over stenen og klikker. Jeg holder Shift-knappen stadig nede, og programmet er nu sprunget 20 billeder frem. Og det gør jeg så igen og igen, og fortsætter med gennem hele bevægelsen. Nu skulle jeg vist lige have toppen med her, ja. Og så starter vi nedturen, og jeg får med det samme tegnet grafen til højre. Det ser mærkeligt ud, men det er fordi, at jeg har valgt bevægelsen langs y-aksen, så derfor klikker jeg her og får alt det, man så kan afbilde. Og i det tilfælde vil jeg bare have y-positionen, og det ser jo anderledes pænt ud. Men jeg kan vælge at analysere det, så højre klikker jeg på grafen og går ned og analyserer, og så popper datatool-vinduet op. Og her kan jeg så tilnærme med en linje eller en parabel, hvad jeg nu har lyst. Jeg ved jo, at det her er en parabel, så jeg vælger parabel. Og så får jeg udtrykket, og jeg kan se parameterværdierne her. Så nu har jeg analyseret bevægelsen.